Nu vil vi vise en vild. Død. Den gamle vild. Optaget i 1958 af Arne Knudsen og Ole Munk Blom. Søren Fjordbach spiller hovedrollen som en død maskinarbejder i vand. En anden hovedrolle, en død ung pige, Rita, spilles af Lene Ravn. Kende hende godt. Hun hedder Lene Søndergaard i dag. Der er døve i mange andre roller, men de spiller hørende. Filmen handler om de døve problemer i hverdagen. Filmen er gammel, optaget for 84 år siden, med mange af problemerne samme i dag. Filmen blev vist i fjernsynet dengang, og gennem salen filmcentral blev filmen vist mange forskellige serier, men aldrig med tæsk for døde. Men det gør vi nu. Vi har travlt alle sammen. Det er det, der karakteriserer vores verden. Men af og til får vi en sten i skoen og bliver tvunget til at sætte tempoet ned. Hvis vi ikke passer på, holder hvert skridt smerte. Omtrent sådan føles det at være død. Og har en sten i skoen, som man ætter ud. Det er tidlig morgen. Lad os følge en døv dagen igennem og se, i hvilke situationer det er, stenen knaver. Nu venter de vel at høre vækkeuret kime. Men hvad nytter det? Når man er døv, må der andre nyder til. En kraftig fotolampe erstatter lyden. Mangler høresansen, må man udnytte sine andre sanser i stedet. Dagen er begyndt for Ivan Vestergaard. En ganske almindelig dag, og dog fyldt med problemer, fordi samfundet nu engang er indrettet efter os, der kan høre. Hun ved godt, det egentlig ikke nytter noget at banke på. Men det gør man nu alligevel. Han har vendt sig til ikke at blive overrasket. Her i klublejligheden regner alle ud og ind hos hinanden for at låne. Det var åbenbart kirkeuret, der slog. Sikkert held, så fik man kontrolleret, hvad klokken er. Han har lige tid til at rydde op, før han skal afsted på arbejde. Døvheden spiller ikke større rolle i trafikken.
Tænk bare på, hvor lidt man egentlig hører, når man sidder inde i en bil. Men selvfølgelig skal der spejle til. Det må være forfærdeligt at være blind, siger de døve. Snakke med en døv. Ivan Vestergaard har lært mundaflæsning. Men i dette tilfælde er det nok for ham at se på arbejdstegning. Han kan sit fag. Samtidig må det være rart ikke at kunne høre. Tænk sig en hvile, når lyden bliver taget fra. Det viser sig, at der også en døv maskinarbejder mange gange får mere for hånden end andre. Men det betyder selvfølgelig ikke, at det altid er et plus at være døv på arbejdspladsen. Det er for eksempel svært at komme i kontakt med arbejdskammeraterne. Og man bliver så lidt mistænksom, når man ikke kan høre. Er det nu mig, de snakker om igen? Bare fordi man er død. Hensynsfuldhed, som er alt for sjælden. Også os hørende imellem. Det gør godt at møde en anden døv. De døve udgør et helt lille samfund i samfundet. De kender praktisk taget alle sammen hinanden, og de har ikke noget besvær med at snakke sammen. Kunne man bare få lov at være i fred for dem, der er heldige og stille? Det er uhyre sjældent at være stum. Men de fleste døve taler ikke godt, for de kan jo ikke høre, hvad de selv siger. Derfor sikrer de sig helst, at der ikke er andre kunder i butikken, før de våger sig ind. Thank you.
det var Castor, han mente. Men hvor skulle han også vide, C'et udtales som K, og trykket ligger på første stavelse. Og så betaler han med en seddel, så er det lige meget, om han opfattede prisen rigtigt. Små penge. Ja, hvem tænker på, at de har et problem for de døve? Hvad kan de ikke være skyld i? Se nu bare, hvad der skete for Knud. Ikke en tyv. Han har som bare glemt at få penge tilbage. Men det egentlige problem er, at man næsten ikke kan komme af med småpengene igen. Selvom man har lommen fuld af småpenge, betaler man helst med en seddel, når man er døv og ikke bombesikker på prisen. Det kan måske vække lidt forbavselse, når en lille pige høfligt spørger, hvad klokken er, og svaret lyder. Jeg ved ikke, hvor den bare ligger. Jeg bor ikke her i nærheden. Og bedre bliver det jo ikke, når han så selv ser på sit ur, umiddelbart efter. Her er der endelig et sted, hvor man ved nøjagtigt, hvad man skal betale. 15 kroner på girokortet og 30 øre i porto. Men nu er der vist alligevel noget galt. Skal betale 2 øre for blanketten. Nå, ja. Ivan har fået det ordnet, så han spiser hos en familie, der har taget et par i pension. Det er søde mennesker, som hjælper ham på mange måder, og som er til at snakke med. Man skulle måske spørge, om Jens vil med til fodbold på søndag. Hvad er der i vejen? Er han sur i dag? Nej, det er radioen. 500 udenrigsministre vil overvære FN's generalforsamling. Og vi indleder om et øjeblik med en efterlysning fra Sønderborg. Først værmesigten, der gælder til i morgen middag. Hallo? Ja? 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 I aften? Ja, tak. Det er Torkild, der spørger, om du kan komme ud til ham i aften, sammen med Rita.
Noget, det vil vi godt. Ja, tak. Vil de ikke lige ringe til Rita og høre, om hun vil med? Hallo? Ja, det er mig. Ja, ja. Et øjeblik. Hjemme hos Rita er det hendes bror, der må fungere som tolk. For Rita er også død. Ja, nu kommer hun. Ja. Det er Ivan, der ringer og spørger, om du vil komme ud til Torkil i aften klokken 8. Jeg skal først på aftenskole med 9:30. Jamen, Rita skal først på aftenskole med 9:30. Ja. Rita kan godt komme, men hun skal på aftenskole. Hun kan ikke komme før klokken 9:30. Udmærket. Så er det i orden. Ja. Ja, det er i orden. Udmærket. Og vel? Det er fredag, så det kan lige nås at få købt en buket blomster, før forretningerne lukker. Rita klarer det fint med mundaflæsning. Den der buket. 5 kroner. Den tager hun. Og så er det bare at få betalt. Men det var 15 kroner. 15 kroner. Det var meget mere, end Rita havde tænkt sig. Men hun har ikke mod til at lade handlen gå tilbage. Når man er døv, indlader man sig nødig i diskussion. Hov, lad os hellere prøve at tage lyden fra, og se, hvor meget fest der så bliver tilbage. Man kan dårligt undgå at føle sig lidt udenfor. Pudelhund. Det er, hvad man er. I goddag, Rita. Goddag. God tak. Men nu er Rita der.
Og så var det hele klar. Også for Ivan. Nu er der en at snakke med. Uden ord, ganske vist. Men det bliver det ikke mindre snak af. Ivan føler sig ikke mere udenfor. Nu er det let nok at få kontakt. Du, hvad er det for fakter, I laver med fingrene? Det er tegnsprog. Bare at kunne tale med hinanden. Aha. Hvordan det? Bare. Kaffe. Kaffe? Hvorfor gør man sådan? Ligesom gamle dage. Kaffemølle. Kaffe. Nå, kaffe. Hvad er nu det? Det betyder fest. Fest? Hvorfor gør man sådan? Sol, glas. Skåler af hinanden betyder fest. Javel, skål! Skål! Man kan skam danse, også når man er død. Mange gange kan man mærke rytmen i gulvet, og ellers kan man finde den ved at se på de andre. Er man først i gang, går det af sig selv. Sådan er det at have en sten i skoen en hel dag. Og så var det endda ikke nogen slem dag. Vi andre kan tage stenen ud. Det kan de døve ikke. Men ved lidt omtanke
kan vi alle sammen hjælpe, så de døve kan bilde sig selv ind, at stenen ikke knaber.